Hej og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på stranden. Ja, vi vil gerne rende rundt og flække lidt. Så det har vi tænkt os at gøre. Ja. Løber vi minen først? Ja, Hanson. Han har båden. Hvor er den? Der er nogen her. Der er en derude. Han har dæbt 2. Skal vi tage ham? Der er en dier, Mollers. Mollers, et eller andet. De slår mig. De er dæbt 4. Hvor er du? Du er der. Jeg prøver at komme derud bare. Jeg tager Mollers. Kommer. Væk. Han spihækker. Ja, okay, det kan jeg også se. Han var faktisk ekstremt hurtig. Jeg fik en eller anden, der ikke havde dæbt sko. Au. Ja, okay. Bare kom væk. Bare gå nederne, gå nederne. Double Games, han hacker i hvert fald. Jeg går på ham. Så er den her foran. Rip Double Games 2K16. Sådan. Gå under broen. Moller sådan her under broen. Ej, lad nu være, ikke for koder. Så. Kom op. Okay, min er kun 11 tilbage på skolen. Indtil videre. Vi skal have Alexander Pass 10. Ja. Og det var min første video. Og han vil komme til at være med i alle vores videoer, sådan cirka. Ja, cirka der. Fordi vi har tænkt os at lave en strandet episode. Så det er episode 1, selvfølgelig. Skal vi starte et sted? Det lyder så handicappet, det der. Det synes jeg spændende. Okay, Alexander, pas og løbet. Hvor? Herovre. Han løfter. Han løber ind i en hylde. Jeg skulle Vi tage en Skype. står bare og camper den, tror jeg. Skal vi ikke? Der er en Silas bag, der jeg står hun lige. Han hoppede han i vandet. Det kommer her. Bare kom. Au. Jeg blev ramt. Au. Jeg skød ham. Jeg har mistet mig. Jeg har mistet mig lige. Kom. Der er en pil. Så. Nej, det er Pil. Skal vi gå i vand og så bare hoppe ud? Eller vi rykker lidt tættere på? Ja. Vi tager Rasmus. Hvor er han? Hernede under. Jeg fik ham. Okay, godt. Jeg løber tilbage til Alexander. Okay, det var ikke den der. Shit, mand. Jeg ramte ham godt. Nej. Nu regner det. Han er stadig inde i sin celle. Okay, rip, det regner nu. Double Games, han flækker mig. Seriøst? Jeg har kun 1,5 liv nu. Shit, han hacker meget, mand. Jeg har kun sådan 1,5 liv. Jeg er ude ved ubådene. Okay, jeg kommer. Og der er en afstand. Der kommer du. Mm. Skal vi gå derind? Jeg har faktisk aldrig været her i det her ubåd. Jeg har været den i Atari, men ikke her. Og Det var det samme. Det der, ja, det er det samme. Det er det samme. Og jeg har kædt hej, pirat, skildpadder, sværmanden. Og jeg har kit, camouflage og selvfølgelig kit starter. Ja, jeg har også kædt starter. Tænk, hvis du ikke havde det. Her, der er nogle pile, jeg har lige droppet dem der ovenpå. Okay. Jeg har hele tiden 60 pile. Jeg kan se, hvornår jeg kan kit camo, fordi så har jeg også en bog, jo. Camouflage, okay, med 23 minutter. Hvor er du henne? Jeg vil lige have det. Du kan se mig, kan du ikke? Ja. Vi skal have en Skyfire. Vi skal nok med en Skyfire. Det er gode til boost. Jeg henter en. Okay, der er en, der kan købe fiskeren. Jeg vil også gerne have et fisker. Hvorfor? Jeg vil bare gerne have det. Jeg løber bare efter dig igen. Ja. Når vi begynder at hente den. Og kan vi få OP i en eller anden game? OP Gamer. Jeg går bare under. Og så skifter jeg sko. Okay, jeg får en piratgøj. Ja, jeg kan se dig. Jeg kommer også. Nej, jeg løber ind i vores. Det er Seppa. Rip, det regner. Det er ikke godt at have et Han boede lige derinde. Ja, det er Seppa.
Vi løber over til din side. Undskyld, hvis man kan høre min mor og far. Jeg kan ikke høre den herfra i hvert fald. Det kan jeg ikke. Hvad var det egentlig, jeg skulle hente? Ja, Nå ja. Shit. okay. Vi går bare over med alt det her bagefter. Og vi har masser af mad også. Ja. Vi løber over til vores anden celle nu. Hvorfor det? Okay. Mad, jeg har også lidt energi med. Løb og hop. Hvad? Holy fuck. Det var meget sjovt, at vi brugte et skildpaddsværd. Var det? Ja, fordi så var kykken. Er det der et skildpaddsværd? Nej. Det kan du først tage om lang tid, kan du ikke? Jeg kan tage det om 3 timer, så. Mm. Der. Der er en lige der. Den. Au, han hacker. Det gør ondt. Det fik jeg på Reddit, det der. Ja, det er på ham. Bare ikke der på det der forums. Jeg lægger det op på forum bagefter. Ja, forum, ja, så forums. Det skulle den anden mærkelige. Mikkel Lav. Kom nu ikke bare med op. Ikke sat Hallo så Mikkel meget. Lav, han har diarré. Jeg løber lige over med det her stof. Tror du, jeg kan det? Kan det ikke bare komme? Nej, jeg løber lige op med det. Jamen, hvad har Op du? i det. Hvad har du? Hvad? Hvad har du? Han må det jerngear. Hvis vi dræber nogen, der har virkelig meget stof på, så skal jeg have plads til det. Så bare drop jerngedet. Nej, jeg løber over med det. Jeg er allerede på vej derover, så. Okay. Og han skyder den er derovre. Ja, den er oppe. Selvom du også har ad til den. Hvor din? Du har jo ikke rigtig din egen. Lige nu har jeg ikke nogen. Men så tager vi bagefter. Og hvor alle kokobinsene er vokset op farmen. Jeg farmer det lige det hele. Snacks and tea. Pas på, han hacker. Ja. Jeg lå ned i et hul. Nej, jeg kom til at droppe min regeneration. Nej, vel. Jo. Fik du den? Ja. Altså, jeg poppede den. Nå, ikke. Snacks and tea er løbet. Hvorhen? Donater mine. Ja, okay, der kan jeg ikke komme ind. Jeg har Lige nu. regen lige nu. Hvad? Lige nu har jeg regen. Ja, okay, Det der er kan jeg rimelig godt. rip. Nu Det har er lidt rigtig drømme, men du har et gold level med, har du ikke? jeg har 2. Okay, godt. Altså, den der pot, jeg havde. Ja, har du 2 Det- af dem? Det er den, jeg pottede. Jeg ved det godt. Jeg har det stadig en poison. Poison? Hvad er det egentlig, man får dem i? Er det ikke sværmanden? Nej. Der får man strength. Decade Sky. Kommer du? Jamen, jeg skal jo lige farme det hele der. Det er lige meget. Nej, Det kan du gøre bagefter. det kan jeg, men jeg godt lade være. Ej, jeg kommer nu. Jeg begynder at løbe om 3, 2, 1. Jeg skal lige fange. Okay, jeg starter med at løbe. Jeg kommer ned i højre side dernede, du ved godt, hvad jeg mener. Det skal absolut regne lige nu. Vi løber ind i skoven. Hvad? Vi løber ind i skoven. Ja. Jeg kommer over til nu. Jeg kan lide min skyfire. Den er lækker. That what she said. Hvornår kommer du? Jeg er nu. Ja. Du kan se mig. Hej. Woohoo. Kom, vi løber ind i skoven. Det skulle ikke stå. Kan vi ikke? Tror du, at Mikkel Lav, han går? Der er skudt lyn herovre. Ja. Holy shit. Det så jeg godt. Kom. Tænk, stadig ramt mig. Au. Det er fraspil. Der er nogen nede i BM, VM, hvad man nu kalder det. Vi går ned. Der er nogen, der skal til at... Der er en dirguy, der er en dirguy. Hvorhenne? Lige bag os. Vi går på ham. Au. Hvorfor gør vi ikke at hit ham der? Han vil team, bare lad ham team, og så troller vi ham. Team. Vi går ikke på ham endnu. Ikke endnu. Okay, jo, det gør vi så. Han er donator. Nej, han er ikke donator. Er han ikke? Nej. Vi får ham. Han var Jo, donator. Han havde 5 HP. Pas på bag dig. Snacks, han hacker. Jeg løber lige over i mine trapperne. Hvorfor? Kom igen.
Vi skal dræbe ham, det var Freddy. Jeg ved ikke helt, om jeg overlever det her. Hvorfor? Fordi at de alle sammen er på mig. Rip, jeg kommer. Jeg er inde i skoven. Jeg dør ham med mit lav. Seriøst, er han derude? Jeg kommer. Du kan se mig. Ja. Kom og hjælp, han hacker. Fuck, jeg skal lige spise. Hvor skynd dig lidt. Nej, jeg døde. Jeg døde. Ja, Nordo, han hacker. For the win, man. Grip. En grip. Der så jeg lige speedhack. Hvem? Nordo. Prøv at lægge det på forum. Den her video her. Ja, nu dør jeg. Nej. Jo, Hvorhenne? inde i spawn. Jeg er inde i skoven nu. Inde i spawn. Jeg nåede inde i spawn. Yes. Perfekt. Kunne du ikke get sværmanden? Jo, Det kunne være rigtig godt at have. der får jeg 5 gaps. Ja, det er fucking godt. Og så giv mig gear og svær. Og så masser af Ikke lige nu. Jeg vil gerne gøre det til, når jeg kan tage et spil på. Nej, det er okay, det kan man godt. Hvorfor lægger du ikke bare de andre svær ind? Men jeg tror, jeg afslutter videoen. Kom hen til fiskerbroen. Come on. I'm on the way through the darkness. Eller. Sådan. Ja. Nå, men jeg vil gerne sige tak, fordi I gad os med. Hej hej.